vi tager dem selvfølgelig 2 runder. 1 runde med alle sammen, og så 1 runde alene til Kim. Mine damer og herrer, her er de allerbedste i dag. Kim Henriksen, Linnea Hæksholm, Carsten Gjellerup, Karina Skov Troelsen, Thomas Drisker og Jennifer Flo Pedersen. Og vi tager ham selvfølgelig helt alene. Danmarksmester indendørs 2013, Kim Henriksen. Damer og herrer, det her, det var en rigtig hyggelig aften på Vilhelmsborg. Det var et flot fremmøde. Vi er egentlig ret glade for, at I kom så mange, på trods af